Fonografen blev opfundet af Edison i 1877. Teknikken blev udkonkurreret først af grammofonen fra ca. 1915, og senere af trådoptageren og båndoptageren. Fonografen blev brugt af Dansk Folkemindesamling fra 1907 til 1949. Der anvendte samme maskine til indspilning og afspilning, kun udskiftedes optagenål og optagehorn med afspillenål og afspilletragt. Valserne og valseholderen har mindre diameter i den ene ende, så valsen kan sidde i spænd. Valserne er lavet af voks. Nålesvindingerne går op og ned, ikke som på en grammofonplade fra side til side. Hastigheden var ikke standardiseret. Med en skrue, en tone på valsen og en stemmegaffel kan man justere afspilningen til samme hastighed som indspilningen. For det bunden, så den lille bitte kind, lukker reven fra busken og ind.